Simon Trier 3 år mere til dig i Viborg. Hvorfor det? Jamen, jeg har valgt at forlænge, fordi at jeg tror på, at det her er det bedste sted, hvor jeg kan udvikle mig. Og jeg har jo været i klubben i lang tid, så det er klart, at det har været min første prioritet. Og jeg er sikker på, at de skridt, jeg allerede har taget, at jeg kan tage det næste skridt, som ligesom er at blive etableret stamspiller. Og det er jeg sikker på, at jeg kan gøre her i klubben. Vi står i en situation lige nu, hvor vi ikke helt ved, hvad der skal ske efter sommerferien. Om det hedder Superliga eller første division. Hvor meget har det fyldt i dine overvejelser? Jamen, det har egentlig ikke fyldt så meget. Om det er første division eller Superliga. Selvfølgelig er det ikke ligegyldigt. Det er klart, vi vil helst have, at det bliver Superliga. Og jeg ser det også en rigtig, rigtig stor chance for, at det kan blive Superliga næste sæson. Men det har ikke fyldt så meget i mine overvejelser. Hvis du skal prøve at sætte nogle ord på din egen sæson, så startede du startede ud og har så spillet fast i de seneste kampe. Hvordan har det været at opleve? Jamen det er klart, det har været lidt en rutsjebanetur. Jeg kom jo op på sådan en rigtig fuldtidskontrakt i sommer og havde store forhåbninger. Jeg blev ret hurtigt skadet i en pokalkamp og var ude i 2 måneder eller sådan noget i den stil. Så det er klart, det satte lidt en stopper for efteråret. Jeg var på bænken nogle efterfølgende kamp. Men jeg synes, jeg har bidt mig godt fast her til sidst. Og det har givet mig mod på mere, helt sikkert. Ja, du har spillet en del på det seneste. Hvad er sådan det næste skridt for dig? Jamen, det næste skridt, det er jo bare, at jeg skal spille hele tiden. At jeg skal bide mig fast så godt, som jeg overhovedet kan. Og så skal jeg bare udvikle mig. Alt det, jeg overhovedet kan.